Hej, jeg har en lille historie til jer. Undslip snaren. Haren kiggede nervøst til åbningen af hulen. Den kunne høre nåle knække i skovbunden. Han havde altid fået at vide, at han havde en sjette sans, hvad rovdyr angår. Men han vidste, at det bare var ham, der var forsigtig. Imens han tænkte det, kom lyden tættere. Det var nu eller aldrig. Hvis han blev, ville de små måske dø. Han sneg sig hen til hulen og brugte al den fart, han havde i sin krop. Ræven var efter ham som planlagt. Ville hans kvinde føre ungerne væk, og nu løb han for sit liv. Ræven løb efter. Han havde fart på. Måske ville han undslippe, men det var for tidligt. Ræven ville løbe tilbage til deres bo og fange hende og ungerne. Hurtigt kom han i tanke om en snare, han havde undgået. Han fik en genial idé. Hvad nu, hvis han kunne lokke ræven i snaren? Ja, det gjorde han. Han løb mod det sted i skoven, hvor snaren var. Og da han var der, hoppede han hen over den. Ræven var ikke så heldig. Den fik poten i snaren, og haren havde igen snydt døden. Nu havde hans stue sikkert ført killingerne i sikkerhed. Han løb tilbage til boet, og rigtig nok var de væk. Men han havde færden af den og ville finde dem i sikkerhed.